Chokolade, Rebecca, hvad er du gang i? Du er lige ved at løbe. Altså, nu skal du ikke være usund fra morgenen af. Men jeg vil altså sige, at jeg har læst mange steder, at en lille smule mørk chokolade om morgenen, det er, eller ikke om morgenen, men bare generelt, det er sundt. Så det tager jeg til mig. Alle undskyldninger for at kunne spise chokolade, det står jeg indenfor. Så bliver det næsten ikke bedre, hva'? Mangler vi bare lidt mælk. Jeg er typen, der godt kan have meget mælk i min havregryn. Nu er klokken 7:44. Jeg skal være i skole her 8:15. Så jeg kan lige nå at få noget morgenmad. Vand. Og mine vitaminer. Det tror jeg hver morgen, det er bare sådan nogle vitaminer. Bare så jeg er sikker på, at jeg får det, jeg skal i løbet af dagen. Skål på det. Det der skal ske, det er som sagt, at jeg skal i skole lige om lidt. Og så når jeg kommer hjem, så får jeg besøg af lille familien Dahl. Så min far og Josefine og Olivia, de kommer og besøger mig. Og så skal vi have lidt eller brunch, noget morgenmad-agtigt. Okay, jeg sidder og spiser morgenmad nu, ikke? Men det bliver jo nødt til. Man skal jo have både at starte dagen af på. Jeg fungerer ikke uden morgenmad. Derudover så skal jeg også på arbejde i aften. Jeg arbejder på en restaurant. Altså den er 5 minutter væk fra hvor jeg bor, så det er mega nemt bare lige at komme ned. Og det er bare fra klokken 6 til, hvornår der ikke er flere kunder, egentlig. Så det er lidt det, der skal ske i dag. Har jeg travlt? 12 minutter til at spise det her. Fyldt om i år. Præsenter. Det kan jeg sagtens nu. Masser af tid. Emilie, skal vi ikke være friske og tage trapperne? Jo, vi tager trapperne. I stedet for elevatoren, altså helt ærligt. Vi tager trapperne. Ej, for satan, Jus. Det går ikke. Nå, Mils, vi tager trappen, for vi er friske. Vi må lige få frem. I til sidst. Sammen. Høj, vi er sådan lidt. Vi er ikke så gode til at gå med. Jo, de burde da være her nu. Er vi langsomt? Er vi inde? Åh. Hvad satan, familien Dahl? Det bliver en god idé. Vi skal herhen, for vi skal hen til bageren og have morgenbrød. Det bliver så lækkert. Ikke Niels? Jeg tænker, vi skal have nogle kager. 5 kroner. Nå, der kommer nogle kager. Du kan selv være lol. Skal vi? Vi er ledende, ikke Jus? Vi æder alt. Jeg er også alt. Ej, hvorfor er det kamera bedre end mit? Fuck, det irriterer. Og det er det bare. Ej, jeg kan jo simpelthen ikke klare. Skal vi på café, eller skal vi have sådan en kage? Siger vi skal på café, eller hvad? Nej, vi kan ikke sammen. Nu skal vi have mad! Det der er min yndlings kaffeglas. Jeg synes, de er så hyggelige, og de er mega store og lækre. Ej, for fanden, hvorfor giver jeg dig dem?
Det var, I ville bare smide dem alle sammen ud, og jeg tænkte, ej, dem vil jeg beholde. Så vi har en masse ost, som I kan se her. Lidt rød peber. Brød. Hva? Vi startede ikke før Mils kom, venner. Jeg skulle lige se, hvad der er. Jeg tror, jeg skal have den olivia her på tallerkenen. Lige hun er klar til at tage den, så snart vi siger go. Jeg ved ikke helt, hvad der er godt her. Det er en af mine yndlings, dem her. Er der en, der kan række mig et mørkt, det den der længst nede? Snakke med en følger. Den der. Og så overen. Ja, tak. Det er for lolleren, det der. Det er hyggeligt. Hold kæft, for det lolleren. Lolleren, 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 lolleren. Du lolleren. Jeg kan ikke finde ud af den her. Tager du billeder, far? Åh, jeg vil gøre den forkert vej. Jeg synes, det er hyggeligt. Jeg synes også, det er hyggeligt. Tag du spise noget, der er mere brød. Er det lige på min fødselsdag, du skal ud og stå på ski eventuelt? Eventuelt nej! Hold det. Ej, det kan det umuligt være. Jeg bliver 24. Ej, far. Ej, det er uhyggeligt. Ej, det er uhyggeligt. Ej, hvor er det flot, Bix. Jeg bliver 24 snart. Du ser virkelig flot ud. Og jeg bliver 20. Jeg bliver 20. Teenager længere. Prøv at se, barn. Nej, jeg skal lige. Nok af Jose her. Ja. Ej, jeg er 19. Altså, du ser sådan mega flot. Jeg er bare sådan ret smuk. Det er det bare lige i virkeligheden. Altså, det er kun på kameraet, det ser sådan ud. Ansigtsudtryk, seriøst. Det var guld. Ej, hvor er den sød. Må man gerne røre. Det er en kommepyton. Okay, hvor bag vil jeg? Skal jeg bare prøve at holde? Hva? Du lukker ikke af mit kløn. Nej, det er min. Tag den igen. Tag den igen. Er du stolt? Er du stolt over mig? Så kom du til selv unge dage. Jeg vil ned og der bliver. Jeg var så mega meget lige nu. Skål, far. Vi har fundet virkelig mange fedt. Åh, gud. Det er herre, det er ikke for fedt. Okay, far, han var på vej ned ad rulletrappen, ikke? De har puttet noget i Josefines drink. Ej, jeg skulle råbe begge nogen på rulletrappen. Og så råbte Emilie, vi skal på motor. Og så sagde far, at nu bliver motor mega mærkeligt. Vi skal i Bedomodal. Hvordan var det, du udtalte det? Vera Motor. Vera Motor? Køber det her tilbud. Skal vi skal have 12 flødeboller. Let's go. Hej hej. Nå, så er jeg kommet i arbejdstøjet, som I nok kan se her. Nå. Jeg smutter på arbejde nu, så vi ses senere. Hej. Så er jeg kommet hjem fra arbejde. Klokken den er 9:30. Jeg er kommet i nattøjet og lidt dyne, og nu skal jeg bare have en lille lækker flødebolle her. Lidt vand. Og så tænker jeg at finde en film. Så tror jeg, det er det for i dag. Så jeg vil også bare slutte den her video af nu. Og sige tak, fordi I fulgte med, og jeg håber, I kunne lide den. Hej. Du ser mine øjne. Hold, tag den igen. Tag den. Du kan for pokker. Bakker ned.